fair game. Identify a fair game. Description. No hold hand holding. Remember everything you've learned, because everything can appear on this bump. 5 minutes, 5 modules, and 3 strikes. Jeg synes ellers ikke, du er blevet handheld indtil nu. Nej, det synes jeg heller ikke. Er du klar? Ja, jeg er klar. Okay, vi går i gang. Okay, så vi har en bombe. Hieroglyffer. Hieroglyffer. Hvad har du? Jeg har forstørrelsesglas. Bjerg med en streg med den. Omvendt C med... Pyramide. Ja, pyramide. Ja. Omvendt C med en prik og et squiggly N. Squiggly. Forstørrelsesglas. Ja. Pyramide. Ja. Squiggly N. Ja. C. Ja. Password eller memory. Du bestemmer. Bare du fortæller mig, hvad du vælger. Password. Password. Okay, hvor har vi den? Okay. Kan du lave et A i den første? Nej. Kan du lave et B? Nej. Kan du lave et C? Nej. E? Nej. F. Nej. G. Nej. Hvilke bogstaver kan du lave i den? X, N, K, U, Z, H, X. K, U, Z. Så er du N? Ja. Okay, skriv ordet never. Kan du det? Nej. Okay, hvilke andre bogstaver havde du den første? K, U, Z, H, X. Skriv ordet house. House, submitted, ja. Vi skal virkelig finde en bedre måde at lave den på. Memory. Memory. Ja. 4. 4. position. 2. Ja. 2. 4. position. 2. 3. 3. position. 2. 4. 4. position. 1. 2. Tryk på knappen, der hedder 2. 4. position. Memory igen. Ja. 4. 4. position. 2. 3. Første position. Det hedder 1. 3. Tredje position. Der er 3. 2. Første position. Den hedder 2. Og 3. Tryk på knappen, der hedder 2. Ja. Avancerede ledninger. Avancerede ledninger. Det var den med Venn-diagrammet. Ja. Rød stjerne. Rød med en stjerne. Det er... Deri. Cut. Hvid, lys og stjerne. Hvid, lys og stjerne. Ja. Det må være den der. Hvor mange batterier er der på bomben? Et batteri. Okay, lad den være. Okay. Blå candy. Stjerne. Blå candy. Det er den.
med en stjerne. Hvilket vil sige, at den er... Svendt den. Det sidste nummer i serienummeret, er det et ligetal? Det er 5. Så lad være med at cutte den. Vi har 35 sekunder tilbage. Det var blå candy. Så ja, lad være med at cutte den. Blå med lys. Blå med lys. Okay. Har bomben en parallel port? Ja. Cut den. Rød candy, stjerne. Rød candy, stjerne. Stjerne. Cut den. Hvid stjerne. Cut den. Ja! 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 Hvor meget er vi tilbage? 6 sekunder. Åh, nice.